Vi har den her undersøgelse undersøgt ligevægten og mellem komplekser af kobolt i 2 ioner og kloridionen i en vandig opløsning, når man ændrer på stofkoncentrationen og temperaturen. Vi starter med at have en vandig opløsning af saltet koboltklorid, og det er dannet af 2 former for oktaediske komplekser, som er COH2O6 2+ og COH2O5 Cl+. Og det er så det, der giver stoffet den her røde farve, som vi kan se her. Når vi har så lavet den her opløsning, eller fået den her opløsning, så delte vi det op i 2 reagensglas, cirka lige meget hver. Og det ene brugte vi som reference, og det andet der tilsatte vi så HCl. Og den her HCl-opløsning blev så senere delt op i 2 andre glas, hvor der blev tilsat sølvnitrat i den ene og demineraliseret vand i den anden. Og så kan jeg lige sige, så glasset med demineraliseret vand kommer vi til at putte for meget i, så i stedet for at væsken blev violet, blev den meget lysrød. Glasset med det demineraliserede vand blev så også opdelt i 2 reagensglas, hvor vi satte det ene i et kuldebad og det andet i et varmebad. Og det her det er alt sammen for at ændre på stofkoncentrationen og temperaturen, og se hvad for en påvirkning det har på flytningen af ligevægtskonstanten. Ja. Og så i det første glas her, der tilsatte vi HCl. Og så blev væsken så blå, så det betyder, at den ligevægten er blevet forskudt mod højre. Og det er sket ved, at når man tilsætter HCl, så dannes der tetraedriske komplekser, som er COCl2 og H2O2 og COCl5 H2O og COCl4 eller -2. Her så kan jeg se, at vi har tilsat vand i det andet glas. Man kan så se, at det er en del lysere end eller det burde være violet, men vi tilsat for meget, så nu er den nærmest samme farve som den første her. Og der er så sket en ligevægtsforskydning imod venstre. Og her har vi så det glas, hvor vi tilsatte sølvnitrat. Vi kan så se, at det bundfalder, så det er tungt opløseligt. Og det så er sket ved at sølvioner og kloridioner, de danner sig det her hvide bundfald, som vi ikke rigtig kan se, men hvis vi lod det stå, vil det jo danne sig ned i bunden her. Og det bliver så til sølvklorid, og farven skifter så til rødlig, fordi at der udgår Cl-ioner, eller kloridioner, for ligevægtskonstanten ved at det binder sig til sølvionerne. Så den bevæger sig, altså ligevægten bliver forskudt mod venstre. Og så i de næste 2 her, der har vi så ændret på temperaturen i stedet for at tilsætte nyt stof, og det vil så også ændre på ligevægtskonstanten. Og her der har vi så med varmebadet, hvor jeg tror det var cirka 70 grader, hvor ligevægten blev forskudt mod højre og blev derfor blå. Her har vi så et kuldebad, hvor man dårligt nok kan se forskel på de 2 farver her. Så der er en meget lille forskydning, men det skyldes nok for det første, at vi putter for meget demineraliseret vand i. For det andet så er der sådan en ikke så stor temperaturforskel fra stuetemperatur til næsten 0 grader, 4 grader eller sådan noget var det vi fik det ned på. Og i forhold til
stuetemperatur op til næsten 70-80 grader. Så derfor vil der heller ikke ske sådan en stor farveudsving. Ja. Så vi kan så konkludere, at koboltklorid bliver opløst i vand, så har den de her oktaedriske komplekser, som er de røde, og det giver så en rød farve. Og når der bliver tilsat HCl, så danner den teaedriske komplekser, som er